Denne video omhandler Excel-diagrammer. Det drejer sig om søjlediagrammer. Der er her indtastet data for mænds og kvinders indkomst. Man har spurgt 30.000 mænd og 20.000 kvinder om, hvordan deres indkomst fordeler sig, og man har indlagt dem i forskellige kategorier her, eller forskellige grupper. Her fra 0 til 100.000 i indkomst, 100.000 til 150.000, og i den anden ende fra en halv million til en helt million. Her har man optaget, mange mænd, der indgår i de forskellige grupper, og mange kvinder, der indgår i grupperne. For at sammenligne mænd og kvinders indkomst er der her udregnet procentfordelingen for mænd og procentfordelingen for kvinder. Ønsker man i Excel at lave et simpelt diagram, hvor man har indkomstfordelingen på x-aksen og antal procent op ad y-aksen, f.eks. et søjlediagram, så gør man det nemmest ved, at man markerer sine x-værdier holder kontrol nede og markerer sine y-værdier, der her er mænds procentfordeling. Man går op i fanerne for oven under indsæt, og her skal man indsætte et diagram, og man vil starte med et søjlediagram. Det nemmeste søjlediagram kommer til at se sådan ud her, hvor vi på x-aksen har kategorierne for indkomst eller gruppering af indkomster, og på y-aksen har procentfordelingen af mænd. Og her ser vi et søjlediagram, der giver en overskuelighed over tallene for mænds indkomst. Man kan også i Excel tegne flere diagrammer i samme koordinatsystem, og igen skal man indtaste først, eller markere først sine x-værdier. Derefter holder man Ctrl nede og markerer y-værdierne, holder Ctrl nede og markerer de andre y-værdier. Nu vil vi få et diagram med både mænds og kvinders indkomst. Som søjlediagram vil det komme til at se sådan ud. Her er søjlerne sat ved siden af hinanden, sådan at de blå er mænds indkomst, og de røde er kvinders indkomst. Det, det gør Excel automatisk, men allerede her er der en lille smule uoverskuelighed, og derfor vil det være nemmere, hvis man har flere ting i samme diagram, i stedet for at vælge et stregdiagram. I stregdiagrammet ser man en meget større overskuelighed mellem de to kurver for kvinder og mænds indkomst. I Excel kan man også sætte navn på de forskellige kurver, og det gør man ved at markere sit diagram og gå op i Vælg data. Man kan også højreklikke i diagrammet og vælge data, og her kommer ind og markerer serie 1 og siger Rediger serie 1, og serienavnet, det skal så her være mænd. Man kan gå ind og markere serie 2 og redigere og sige, at her har vi kvinder. Og på den måde får man her markeret, at det er mænd og kvinders indkomst, der ligger på den måde i diagrammet. Det var første del af øh, videoen om Excel-diagrammer.